Vi er nu. Hvad er der lige sket? Du skal jo lige... Er det, eller er det er måske... Jeg har glemt det. Jeg er blevet renset. Jeg kan desværre kun køre 10 sekunder. Forstår du? Ja, jeg forstår. Okay. Ja. Jeg kan danse. Ja, vi skal have et eller andet at klippe imellem. Og vi kan også klippe skærmen ind. Jeg kan lave sådan en bæredygtighedsbevægelse. Ja. Hvor er det stort. Wow. Kan du gøre det igen? I slummelsen? Nej, det kan jeg ikke. Hej, Stine. Hej. Yeah. Perfekt.